Kom ud. En af gangen, og så lige roligt på det. Det er sådan lidt tølt. Emil, det var først. Må jeg godt holde lige nu? Okay, vi skal lade den. Og så op. Yes, og så over på den her side. Super. Ej, jeg kan bunde. Okay. Okay. Vi kan gå ud til båden og kæmpe om det røde igen. Så der kommer de 1000 mennesker med en rafte. Så mange mennesker til at bære sådan lidt raft. Det er vel. Det var sejt, man kunne spørge om Ja. Så syede vi teltet på min mors symaskine. Det var nu ikke noget, den havde godt af, for teltdugen var meget tyk. En af os drejede håndsvinget, mens en anden stak tøjet ind, og en tredje halede fra den anden side. Der blev knækket ikke så få synåle, men et telt blev... Men her! Så skal jeg hen. Er det her?